I den her video vil jeg vise, hvordan man strikker perlegrus, som er en vævestrikteknik, som er super simpel og super flot. Her der har jeg brugt det på min Technicolor tote bag fra Petit Knit. Jeg har lige slået masker op her på min rundpind, og jeg har altså slået et ulige antal masker op. Og nu skal vi i gang med den her vævestrikteknik, som hedder perlegrus. Og når vi skal strikke den, så skal vi hele tiden strikke en ret maske og løfte en maske af med garnet foran arbejdet. Så her på den første omgang, der starter jeg med en ret maske. Det kunne også være at løfte af, der skal du gøre, som der står i din opskrift. Men jeg starter altså med en ret her på den første omgang. Og så skal jeg løfte en maske af med garnet foran arbejdet. Så der tager jeg min højre pind ind bag garnet, og så løfter jeg masken af, det vil sige, at jeg går ind i den fra højre mod venstre, ligesom du vil gå ind i en vrangmaske. Løfter den af, og tager garnet tilbage igen, så jeg er klar til at strikke med det. Og så ligger garnet altså her foran den maske, der er løftet af. Så det er simpelthen bare det, vi gentager. En ret, og løfter en maske af med garnet foran arbejdet. Sådan der. Så er jeg ved at være henne ved omgangens start, og den her omgang slutter jo på det samme, som jeg startede, fordi jeg har et ulige antal masker, så jeg slutter på en ret. På den næste omgang, så skal maskerne strikkes som det modsatte af det, de blev før. Det vil sige, at jeg startede med en ret før, så nu skal jeg starte med en løst af. Det smarte ved det her med, når vi strikker med et ulige antal masker, det er, at vi skal egentlig bare fortsætte i den samme rytme, når vi passerer omgangens start. Jeg har lige strikket en ret her, så nu skal jeg strikke en løst af, altså det modsatte af, hvad jeg startede på. Så man behøver altså ikke at sidde og tænke super meget, man skal bare fortsætte i samme rytme, når man passerer omgangens start. Så er jeg tilbage ved omgangens start her på min anden omgang, og den slutter selvfølgelig med det samme, som den startede på, en maske løst af. Så jeg fortsætter her videre med en ret og maske løst af. Og så tænker jeg, at nogle gange så får man jo også lige lagt sit arbejde fra sig, og så er det måske meget godt at lige kunne se, hvad man er nået til at kunne genkende sine masker. Så hvis vi lige kigger godt på det her, så kan vi se, at den forreste maske, jeg har her, der ligger en ret maske under. Så det vil altså sige, at den er lige blevet strikket ret, så den skal tages løst af nu. Hvis vi så kigger her ved siden af, så ligger der en maske, hvor at der ligger en tråd på tværs her, så den er altså blevet taget løst af. Så det næste jeg skal nu, det er at tage en maske løst af, fordi den her lige er blevet strikket ret på omgangen.